Men nu har jeg sagt det. Så kender vi har også fået styr på ham, der lige stod hernede for lige før. Han var ved at ligge an på hende, der stod heroppe. Han var ikke lige helt fattet, det er faktisk hans kone. Nå. Han er bare lidt dum. Hvorfor kaldte han hende så mor? Jeg ved det ikke. Med det grønne flag, og det gør vi efter Tartan Bay Boots. Hvorfor kan den?